I Herning Center er der Normal og Jensens Bøfhus og sushi og borde og café Karma og café Frø og Tilja og Jussi og de duer og M og i Herning er der så og OFF og Tia og Idea og i Mærko og Pipli og Jup og Power. For Herning er en dejlig by, for Herning er en dejlig by, for i Herning er en dejlig by, i Herning er en dejlig by, for vi har VM i ishockey, og VM i håndbold, og for 24, og så vinder Herning Blue for snart guld, vinder for guld, og det kan være dejligt, hvis Herning Blue Fox og FC Midtjylland, vi kan lige vinde guld i år, fordi så er der 2 i Herning.